Så børn. Jeg kan se, at jeg har fundet mine 3 ledetråde. Det er 15% af alle ledetrådene. Kan I selv regne ud, hvordan man regner, hvor meget 100% er? Nå. Jamen, skal I så ikke med ind og lære det herinde med mig? Okay. Okay. Vi starter med 3. Det er lige 15%. Hvis vi så dividerer 3 med 15, så får vi 1%. Ja, det vil sige 1% er lige med 0,2. Ja, nu vil I jo gerne finde 100%. Så skal vi bare gange 0,2 med 100. Og så får vi 20. Det vil sige, at når 3 er lige 15%, så er 20 lige 100%. Er det ikke bare helt sejt? Kom så børn, nu går vi ud og leger.